Yo, what's up, man? Skud ud til Biver, den podmaster. Jeg har en asm i gang her, og det er de første i rækken. Og jeg læser nogle spørgsmål op for, som jeg vil svare på. Okay, det første spørgsmål, jeg har fået, det er fra en anonym person på Frederiksberg. Hvor har du købt et ultra size swag, dope, YOLO, skateboard? Ja, jeg har ikke købt det. Jeg har samlet mærker sammen, når man køber brød nede ved Guldfærd. Så har jeg bare samlet 10 mærker sammen, så har jeg fået det der. Stop. Spørgsmål nummer 2, det er, hvad er din livret? Livret, det er placeret ponyen også, med hele synergiet til. Det er sweater og brun sovs, og det hele. Mere spørgsmål, det er, hvem er min yndlings-YouTuber? Det er selveste Kim Horseblad. Jeg lægger et link ned i beskrivelse. Der vil også være en link til hans hjemmeside. Jeg har endnu et spørgsmål i rækken. Det er en anonym formspring, der skriver: hvad er din holdning til de pisse dyre headsets, Beats by Dr. Dre? Ja, det er min mening om dem. Det er fucking lort. Der er også en, der har spurgt mig, er det meget poppet? Og en af Cecilie, der faldt over fra min Formspring-kanal, har spurgt, hvilken jakke er din yndlingsjakke? Og det ville være fedt, hvis du gad at vise den en af dine asmisser, det vil jeg så gøre. Stop. Det er så min yndlingsjakke, den er jeg meget glad for.